ligesom alle andre morgener, så sidder jeg med min grød, og så sidder med en banan og får noget kakao. Vi skal i dag til Odense. Vi har fået fri fra skole og så videre, fordi jeg skal køre min moster til Odense hospital, tror jeg bare det hedder. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Og nu når vi så alligevel er herinde i Odense, så tænker vi bare, at vi gerne vil hygge og tage IKEA og Rosengård Center, hvis vi når det. Så det må vi se. Mm. Jeg har lige været i bad, så derfor er mit hår sådan virkelig sjasket og grimt. Og så spise morgenmad. Aha. Mm. So, we are ready for Odense. Odense? Må jeg se dig? Wow, what a honk you are, man. Det bare være bedre med sorte bukser. Sorte bukser, hvorfor? Det ved jeg ikke, sort. Det er bare min far. Ja. Honk? Nej. Make up on point. Det er bare typisk mig. Altid hvid herinde, fordi det fremlyser. Ja, det fremlyser dine øjne. Men min bryn ser faktisk anderledes ud, end hvad de plejer. De er sådan sharp as fuck. Because it's soon Christmas, and så jeg ønsker den her brush. Den der børste, den ønsker. Anastasia. Så kom, vi skal til IKEA. Nej, hvor er det flot. Mås, skal vi ikke have sådan en juletræ? Ej, røde kugler er virkelig flotte, moster. Ja. Skal du have et røde kugler? Ej, du er nasty. Nu skal vi hen og have noget at drikke. Vi står lige og laver et IKEA-medlemskab. Så prøv lige vise dit. Det er så smart, så blev det bare printet ud. Mm-hmm. Dengang jeg fik det, der kom det altså med posten. Udskriv. Så kommer der også derovre nu. Det er så lang tid, at det er. Man mangler faktisk en vandkaraffel. Hey. Men der er en til 19 kroner. Den kom. Ej, Mosters var hurtigere end min. Det er det. Look at this. Hvorfor bruger jeg ikke sådan her? Jeg vil gerne have sådan en, man kan bade sig i. Og så sådan, hvad hedder det? Open garderobe. Ej, ser jo flot der. Hey, I skal ikke gå uden mig. Så er de der små snemænder her. Hvad? Julemænder. Du skal ikke sige ad. Er det så skræmmende? Nej. Skal vi ikke have en duftlys, Mads? Du kan dufte den bedre her. Ja. Den her, den dufter et eller andet surt noget. Den her dufter godt. Den her, det røde vinterbær. Ja, hvad er det her så? Vulkan. Vulkansk. Den dufter okay. Ja. Og så den her. Den her, der var røde bær. Ja. Jeg tror, jeg tager en vulkan. Sådan en opsøg. Prøv lige duften. Ej, er de ikke gode? Mm. Nej, det dufter altså en eller anden tyggegummi, jeg har smagt. Ja. Det er okay. Det er ligesom amerikanerne. This is where I work. Not. This is in Odense. Men vi skal over i Rosengård Center, som ligger om bagved. Ej, nu går vi i driven. Ej, der kommer en bil. You can't go in driving. Okay, der har de sgu vist lige skulle af med deres isterninger. Nej. Der var vi på vej hen. Sara. Und it's there. Sara, Sara. Den her har vi ventet på. Sådan en findes ikke i Jylland. Det kunne være det en. Så hun prøver den her bluse. Nå, skal man så gøre sådan. Og this lækre winter jacket. Jeg skal prøve nogle bukser. Jeg har dem faktisk allerede på nu, men det er lige en størrelse for store. Så det går den rigtige vej nu. Men de er ret fede. Nå, vi prøver lige den anden. Og det må I ikke se, så jeg lukker jer imens.
Så det blev dem her. Størrelse 38. Jeg er gået i en størrelse ned. Min numse blev mindre. Det er fedt. Det passer fint. Vejles største røv er her. Vi skal på sunset nu. Hvad skal du have så? Få se hendes røv. Look at this. Cheat meal gone wrong. Ej, jeg får heldigvis fuldkorn. Så jeg må godt. Mums. Hallo. Vi går med Morten om bag. Hey Morten. Overspending. Ja, vi har været i en Zara, der har vi købt en del. Faktisk en del, ja. Og så har Maria købt Morten. Og hvor har vi mere været? Vi har været i IKEA. Så har Maria købt noget. Og hvad fanden er det her? Det er noget kop og kande, det er noget julegaver. Woo! Done. Ja. Vi er på vej ud på hospitalet nu. Ja. Med hende gamle. Granny. Granny. Ja. Ah, Morten. Farvel og Rosengård Centeret. Hej IKEA. Ja. Ses Marias McDonald's. Nej, det er ikke. Det sagde du selv før. Jeg sagde, jeg kunne godt have den. Vil du gerne have den? Ja. Okay. Synger du? Det skal jeg godt til. Ej, det er fint. Så er vi på UUH. Med the old one. Who smokes. It's not good for your health. It's not allowed here. Er det? Er det forbudt? Så skal du sgu ikke gøre det. Der er et rygepavillon derovre. Det er pinligt. Det er udenfor, lige med. Hvad fuck? Du skal da ikke bestemme, hvad skal du udenfor? Er du med? Ja. Lige nu, der går vi på UUH, fordi min moster skal ind til sådan en hudsygdomslæge. Yes. Fordi min moster desværre har rettet rundt med nogle knælde. Næller. Sådan noget kronisk knælde noget. Rundt på kroppen, som gør, at hun har rigtig ondt. Så følg med. Jeg har lige fået sat mit hår op i en knold nu, fordi at jeg bare er gået med det nede hele dagen, og det er fucking hårdt, fordi det er faktisk lidt tungt, når man har så langt hår. Men nu skal mig og Sarah. Nej. Jeg viser dig ikke helt. Hun står nemlig naked næsten. Vi skal mig og Sarah, vi skal ned og træne nu, og vi har bendag. Plus vi skal lave Metcon. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det Sarah ved det ikke engang. Du sagde noget hit-agtigt. Det er en form for cardio, bare på en anderledes måde, hvor man får sin puls mega højt op. Altså, jeg skal lave 4-5 øvelser, men det er ikke med vægte, det er med egen krop, og ja, jeg tror, I skal google det. Det er lidt svært at forklare. Men med M-E-T-C-O-N. Metcon. Og det er skide godt, hvis man gerne vil forbrænde fedt, fordi at det gør den, fordi din puls kommer helt op. Sådan helt derop. Kan I se det? Derop, ja. Vil I egentlig med ned og træne? Skal vi tage med ned og træne? Har de fortjent det? Pauline er altså sådan grim. Ikke? Du skal ikke sige det! Hvad? Har de fortjent det? Ja. Har de? Ja. Kan du ikke lade være med at filme sådan der? Hvorfor? Ja, det er sådan grim. Hvad skal vi nu, Sara? Leg day! Glæder vi os? Nej. Jo. Yeah! Leg day! Yeah! Leg day! Dagen efter. Fuck leg day.
Okay, undskyld, jeg fik ikke filmet særlig meget af min træning, men jeg har det virkelig ikke særlig godt, så mig og Sara, vi fik kun trænet i sådan 40 minutter. Men jeg tænkte, jeg lige vil vise lidt af det, jeg fik købt på sådan IKEA og Rosengård Center. Og vi var jo inde i Sara. Og jeg har super svært ved at finde bukser, fordi jeg har en stor numse og en lidt mindre talje, så det sidder altså mega løst op i min talje, og så skal jeg bruge bælte og sådan. Og så har Sara lavet sådan en, hvad står der, Your Curves. Så de har lavet til sådan nogen, der har lidt større numse og hofter. That's me. Og så fik jeg købt sådan nogle lækre bukser, og ved du hvad, det bedste er, jeg elsker sådan her ender på de her bukser. Prøv at se dem. De er sygt fede. Jeg troede egentlig, det kostede 300, men så, da det var, hun betalte dem, så kostede det kun 250. Det var mega billigt jo. Jeg købte sådan nogle der i Rema til en 20'er. Og det er fordi, jeg får købt et juletræ. Altså jeg ved godt, at det skal lige sådan rettes sådan ordentligt, ikke? Men prøv lige at se det. Og I kan ikke se det, men jo, måske lidt. Der er glimmer på. It's so beautiful. Og jeg ved godt, at det sådan er den hvad? Den 30. oktober, men altså jeg tænkte, at jeg godt kan pynte op til jul. Det gør jo mig glad. Og så når man træner meget og skal prep meget mad, så madkasser, det er alt for mega. Især fordi, at de går fucking hurtigt i stykker og bliver klamme. Og sådan noget, når man laver altså noget oksekød og kylling med kaj. Og så fik jeg også købt sådan nogle. Så fik jeg så også købt sådan nogle kæder her. Til at putte ovenpå det her lille søde juletræ. Prøv lige at overveje det her juletræ med sådan nogle søde små kæder. Nu, så dem der kender mig, de ved, at jeg har et svaghed for noget duftlys. Jeg elsker duftlys. Så jeg fik købt et par stykker, og jeg synes bare, det betyder så meget, at det dufter godt i ens hjem, også for fremmede, når de kommer ind. Og så tænkte jeg, nu køber jeg røde, selvom det dufter af himmelbær og jordbær, så købte jeg røde, fordi det snart er jul, og jeg er bare totalt i julehumør, altså. Woohoo! Og flere lys, fordi jeg elsker det her i den her mørke tid. Jeg elsker bare at bruge tid på mig selv og bare sidde med levende lys og bare sidde til Grace ud i verden. Så fik jeg så også købt et kalenderlys, og det er fordi, jeg har tænkt mig at købe sådan en. Altså, jeg begynder at samle på triptrappen, altså. Det får jeg også at se lige om lidt. Men jeg begynder at samle på dem, og jeg har tænkt mig at købe sådan en. Jeg kan lige lægge et billede ind der. Ja, kan I se en? Prøv lige at overveje, hvor fucking flot den er. Er den ikke mega flot? Prøv at se bare koglen sådan, og den søde lille nisse der. Jamen, jeg er bare helt fan. Den er mega sød. Så fik jeg så købt sådan en vandkaraffel, fordi nu synes jeg, det er lidt for dårligt, at når jeg har gæster, så er de altid sådan, har du ikke noget vand? Og jeg bare sådan, jo, gå ud og hente op i håndvasken. Og de er bare sådan, ad, nej tak. Så jeg blev nødt til at have en vandkaraffel med noget koldt vand. Og det tror jeg også, det hjælper mig selv til at drikke mere vand, fordi jeg er utrolig, utrolig dårlig til at drikke vand, altså. Det er helt vildt. Og ja, så fik jeg købt sådan en, sådan nogle her små elektriske lys. Og det er fordi, nu kommer det bedste, er I klar? Jeg fik købt den her. Jeg ved ikke, om I kan se den. Jeg fik købt Morten. Det er en triptrap nisse. Jeg elsker triptrap. Og han var sat ned fra 900 til 400 kroner. Det er for sindssygt. Han er kæmpe, men altså det er ja. Han er Jeg var også at købe den, der hedder Maria, fordi det er jo for mig. Men nu er jeg nødt til at finde en kæreste, der hedder Morten, fordi min triptrappenisse hedder Morten. Ej, jeg har mange triptrappenisser. Og ja, så fik jeg købt en masse julegaver også allerede. Og jeg ved godt, I tænker, hvorfor har du allerede købt det, Maria? Det er kun slutningen af november, eller slutningen af oktober. Men jeg er bare sådan, jeg gider virkelig ikke købe det i november i december, fordi der er alle bare sådan kaos, og de skal ud og købe julegaver også, og jeg var sådan, nej, jeg magter ikke alt det kø, og alle skal pakke deres gaver ind, så man står bare i køen evigt lang tid, så jeg bare sådan, få det gjort. Og men jeg tænker, at jeg skal have gjort det nu her til Black Friday i hvert fald. Der tænker jeg, at jeg skal ud og købe nogle julegaver. Look at this beauty! Oh my god, er den ikke sød? Og jeg elsker ham allerede. Han hedder Morten. Og så skal I lige se mere. Prøv lige at se. Ej, nej, nej. Hvor er det bare sødt. Den mangler lige en stjerne, men så er det der. Og så har jeg lagt noget her på min den her Royal Copenhagen, så det lysner lidt. Men ja, nu siger jeg godnat. Godnat. Hej, hej. Tak fordi I så med.